Velkommen til. Mit navn er Søren Pallesen. Jeg er indehaver af Pallesen Fysioterapi. I Pallesen Fysioterapi tilbyder jeg en grundig og meget professionel undersøgelse, diagnosticering og behandling. Jeg har en bred erfaring inden for idrætsgrene, da jeg har været tilknyttet Elite Sports Akademi Aarhus, hvor jeg har tilset patienter inden for alle idrætsgrenene. Jeg bruger en bred vifte af behandlingsmetoder. Primært er det genoptræning og træningsvejledning, men jeg supplerer også med manuelle teknikker, det vil sige mobilisering og manipulationsteknikker, forskellige tæpper, blandt andet kinesiotape. Jeg laver såler for supersål. Akupunktur har jeg rigtig god erfaring med. Det supplerer rigtig godt den manuelle behandling, massage og triggerpunktsbehandling. Jeg har speciale inden for idrætsfysioterapi og er meget kompetent til at tilrettelægge træningen efter det enkelte individs behov og lave det specifikt i forhold til patientens idrætsgren. Jeg er til dagligt tilknyttet GEF SAS-ligahold. Her står jeg for undersøgelse, behandling og genoptræning af de idrætsskader, vi har. Det er et rigtig godt samarbejde. Søren er altid rigtig godt forberedt, og det kommer også helt klart til udtryk, når vi så har med ham at gøre, specielt i forbindelse med skader og genoptræning, som ligesom er hans speciale. Jeg havde et desværre længere forløb, men der blev taget rigtig godt af mig, og det er specielt i forbindelse med de lidt større skader og genoptræning, at vi har med Søren at gøre. Han er rigtig god til at gå ind og hvad kan man sige, at kombinere det, der ligger i at lave en genoptræning og få kørt nogle fodboldrelaterede øvelser ind i det. Og det gør, at når man så kommer tilbage på træningsbanen, så står man godt rustet til at gå direkte ind på holdet. Jeg tilbyder specielle aftaler med idrætsforeninger og klub, som ønsker temaaften omkring forebyggende træning og akut skadesbehandling for eventuelt at kunne nedbringe skaderne. Så hvis du planer en idrætsskade, så kontakt Pallesen Fysioterapi, så vi kan få det undersøgt og behandlet, så du kan komme hurtigst muligt tilbage på banen.